Her nu gælder det først TV-avisen, og den får vi præsenteret af Mette Valsted Vestergaard. Hvor går grænsen egentlig for, hvad man kan blive kendt og tjene penge på? Spørgsmålet er helt klart blevet mere relevant, og svaret også mere åbent med internettets tilstedekomst i verden. Her skal I møde de mange sociale netværks seneste kultfigur. Okay. Det her er en af verdens mest berømte dansere. Hans bevægelser har ført ham langt i livet. I travel all around the world dancing with different people. Madagascar, Turkey, Papua New Guinea, Tonga, India, Nevada. Manden, de kalder Where the hell is Matt? Where the hell is Matt? Er blevet fundet af 40 millioner seere på YouTube. Jeg har stadig ikke helt spottet ham. Nej. Og han er en af mange, Han dukker vel op. som er blevet kendt på internettets populære tv-kanal. Ligesom de her drenge, der er kendt for deres overvældende måltider. Og så den karismatiske komiker. Don't try a stunt like this at home. Alle lever de af sponsorater, ligesom Matt Harding gjorde det i mange år. Sure, fair enough. I mean, this is my job, and I love this job. This is better than any job I could imagine having. Northern Ireland, Zanzibar, Kuwait, Madrid, Paris. Nu har dansen så bragt ham til Danmark på Islands Brygge. Dansen, som på en eller anden måde bringer folk sammen. This is just something that we can do to, feel a part of something bigger. Dansen, der har skabt dedikerede fans. Jeg følger ham rundt i verden fra Hongkong til København. I hele verden. Ja, for at være en del af et globalt fællesskab. Af vidt forskellige årsager. Fordi underligt. Måske uden nogen bedre grund. Jeg ved det virkelig ikke. Jeg ved det ikke. End det simple mål at have det godt. No, it's fun, it's easy. Det var alt for nu. Husk nu, at det er i aften, at der er premiere på den nye sæson af vores dramaserie Borgen. På gensyn. Og der må jeg lige korrigere med det lidt, at det er det ikke helt, men det kommer der mere om lige efter teksterne her. Vi fortsætter aftenen i Herning, hvor Dansk Folkeparti holder årsmøde. Men først tager vi et kig på den gang, vi fik den første kvindelige statsminister. Hvad får en nation til at hænge sammen? Du formår at skrive dig ind i hjerterne på hele Danmark.